fylder fra mål. Jeg fylder op. Jeg fylder op. Du er bare på mod. Godt. Jeg tæller op. Jeg tæller op. Kom op, tæller. Jeg tæller op. Hvad er det, du? Kom op, tæller op. Kom op, tæller op. Kom op, tæller op. Hvor kom op, tæller. Kom op, tæller. Tæller op, kom op. Kom op, tæller. Nå, tager du mål? Der er tager du mål, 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 Der er tager du